Hæld det ud over ham. Hæld det stille og roligt ud over ham. Gå helt overvejen op fra toppen, mand. Okay. 20 minutter fra nu af. Nej, det var koldt. Luk munden. Ja, det varmer. Det varmer rigtig dejligt. Ej, hvem ikke? Det der er ikke åbent. Ej, det ser godt ud. Nej, hvad er nu? Trælspils. Kom lige med her, mor. Manden kan jo ikke trække vejret, for helvede. Lad mig lige få et skud. Pat. Kan du ikke kaste den der på? Det er Kelsen. Det er Kelsen, som jeg ikke. Jeg filmer det. Jeg foreviger os i det her moment. Nå, har du også en lille pose? Hvor det er, Ken Patrick? Jeg foreviger lige moment. Skal jeg have det nu, eller hvad? Præsten. Så kaster du lige ind. Jeg lige fjerne det. Prøv lige stoppe nu. Præsten, bare lige hurtigt kommentar. Palle, ikke mere vand. Det er fucking koldt. Det bliver skyllet. Der er da fandme heldig. Han kender da ikke godt nok ham der, kan jeg se. God snak. Tak skal du have. Så er det vist en kæmpe gruppe, der skal i gang. Hvor er fanden? Det er helt stille. Hvor er Patty henne? Han er oppe og hente. Hvad så? Skal vi stå her 100 år, eller hvad? 20 minutter, der er kun gået 2. 20 minutter, jeg får da dobbelt til løn med det. Det er det Christians